folks, men mit kamera gik død. Jeg skal nok sørge for at redigere det ordentligt, så I også lige kan følge med i det her. Min mobil er nok også snart død, så vi får se. Men godt nytår! Hvor er det vildt. Mine øjne græder. Nu kommer der en af vores. Godt nytår alle sammen. Når jeg har fået sat mit kamera til opladning, kommer I til at se mig, som jeg ser ud lige nu.